Hej, what the fuck us. For over 100 år siden skete der en tragedie i Atlanterhavet. Det britiske passagerskib Titanic sank på sit første rejse. Det var en katastrofe, der blev skrevet om i alle aviser i hele verden. Og den var så stor, at vi stadigvæk taler om det i dag. Men der er stadigvæk mange mysterier om det, der skete. Titanic var verdens største luksusskib. Og det kunne man også godt se på priserne. En første klasse suite kostede $4,300. Eller det, der i dag næsten svarer til 500.000 kroner. Af for den. Rummene var lavet i den fineste stil. Og alle første klasse suitene var booket. De var designet efter Ritz Hotellet i London, som har nogle af de fineste interiører stadigvæk i dag. Hvis du nogensinde tager til London, så kommer du til at betale dyre penge for at bo der. Men det er der mange, der gør for at få lidt af oplevelsen af Titanic. Titanic var ikke bare stort dengang, det er stadigvæk enormt i dag. Skibet var 270 meter lang og næsten 30 meter bredt. Faktisk var skibet så stort, at der skulle 20 heste til, bare for at kunne bære ankeret. Hvis man lagde Titanic på hovedet, ville det være over 6 gange højere end det runde tårn. Når man spiste på Titanic, så var det ikke for sjov. Eksempelvis den sidste aftensmad på første klasse. Hors d'oeuvres, østers, cremet whiskysuppe, pocheret laks med mousselinesauce, filet mignon, kyllingsauté, lam med mintsauce, konfiteret and, steak sirloin, kogte ris, romaine punch, kold aspargesvinrette, pudding og chokolade, fransk is og ferskner i gelé. Det var en 11-retters menu, og den dækkede alt fra det fineste kaviar til det fineste vine. Passagererne fik en musikbog på 350 sider, og hvad skulle de bruge den til? Der var tusindvis af sange i den bog, og hvis du på noget tidspunkt havde lyst til at høre nogle af de sange, så kunne du bare gå op til skibets musikere og bede om at høre den. Lidt ligesom en meget gammeldags iPod. I Danmark kan vi godt lide at drikke øl, så vi vil måske føle os rigtig hjemme på Titanic. For der var faktisk hele 20.000 flasker øl, 1.500 flasker vin og 8.000 cigar. Og så var der også whisky. Masser af whisky. Faktisk var der en af passagererne, der sagde, at han overlevede på grund af, at han drak sig så fuld i whisky. Han sagde, at han ikke kunne mærke kulden. Alle sammen kun til førsteklasses passagerer. Forfatteren Morgan Robertson skrev en novelle, der hed The Wreck of the Titan, eller Titanens fald. Det handler om et skib, Titanen, som sejler ud i det atlantiske hav og synker efter det har ramt et isbjerg. Og der er mange andre ting i bogen, der minder om Titanic. Alene navnet Titan er kun to bogstaver fra at hedde Titanic. Og de bliver begge beskrevet som førsteklasses hotelskibe. I bogen hedder den Unsinkable Titan. Og det er også det, man kalder for Titanic. Skibene er lige lange. De er begge to britiske. Og de sank begge to i april måned omkring midnat. Selvom det blev skrevet 14 år før. Titanic ligger meget dybt i det atlantiske hav, og vi har masser af billeder af det, der ligger dernede. Men snart er den der måske ikke længere. Det er sørgeligt at tænke på, men i år 2030 forudsiger forskere, at bakterier har spist hele vraget, og det skib, der har påvirket al vores liv, vil være væk for evigt. Men vær ikke bange, for du kan faktisk stadigvæk se videoer af skibet. Hvis du nogensinde har set Titanic, så tænkte du nok, at det var computereffekter. Men faktisk er scenerne under havet ægte optagelser af Titanic. Lærte du noget nyt om Titanic? Så læg en kommentar og skriv, hvad dit yndlingsfakt var.